Men vok dig, o min pige, for elverkongen ser dig. Ja, du skal ikke komme og sige, at du ikke har fået penge med, for jeg tager sin mobile-pille. Og hvis du ikke giver mere end 100 kroner, så kommer jeg ned og sætter mig på skyet af dig. Kan du have det, Halle?